Nå, 20 sekunder tilbage. Ja, det er godt taget, Amanda! Der er så Sofie. Ja! Ja, for fanden. Ja, jeg synes, de spiller skide godt. Ja, det er. Det har også været hårdt, ikke? 6 kampe med 1 udskifter. Det er meget godt gået. Ja, men det der var... De spillede meget bedre mod dem den her gang, end de gjorde sidst. Er det ikke rigtigt? God tur hjem. God tur hjem. Det er Girls Under 19 final. Det er Svend Fokus. Det er lige om kort også ikke